Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal smage en masse gin. Ja, jeg tænker bare, at vi kommer lige til sagen. Den første, vi skal smage på, det er den her Crespo Gin. Den er importeret fra Los Angeles i Ecuador, og den har en alkoholvolumen på 45%. Ja, se hvad den kan. Den er meget klar i smagen. Den er meget... Ja, hvad kan man sige? Den smager ikke så meget. Den er meget nem at få ned. Så har den her eftersmag af gin. Den kan man godt drikke fuld i. Den kan man godt drikke fuld i. Det næste vi har, det er en Beef i London. Det er en af verdens mest awarded gin. Og den kommer jo selvfølgelig fra England i London. Det er London Dry Gin. Ja. Den har en alkoholvolumen på 40%. Vil jeg lige... Jeg siger, den kan. Lad os se, hvad den kan. Lidt mere kras end den anden. Lidt sværere for ned. Men man kan stadig ikke drikke sig fuld, tror jeg. Det er også lidt billigere. Ja, det tror jeg også. Lidt billigere. Men jeg tror god i en opblanding. Smager faktisk udmærket. Nok med noget tonicvand, men jeg skal sige. Næste gin, vi skal smage. Ja, det kan jeg ikke læse. Argus Distillery. Det er en juniper gin med korianderfrø, citronskrald, kardemomme og hvid peber. Den har alkoholvolumen på 43%. Der er mange ingredienser i den der. Ja. Er klar? Smukt. Og den er allerede set, der er allerede helt op. Der er ikke nogen grund til det der. Nu er jeg gerne og Siger du godt? så siger vi skål. Lad os se, hvad den kan. Meget smagsfuld. Den smager ret meget af meget. Og så, ja, den er lidt svær at få ned. Den er også høj i alkohol. Ja, der er også meget alkohol og sådan. Men jeg kan godt forestille mig, at du har godt med de der korianderfrø og sådan noget. Nej, jeg er ikke. Jeg er ikke så vild på koriander. Jeg kan ikke lide koriander. Hvad kan du smage? Kunne du så smage den der kardemomme? Ja, det kunne godt. Og næste ting, vi skal drikke. En Whitley Neal. En handcrafted gin. Wow, fun. Den er med lemongrass og ginger. Og de begyndte altså at lave gin her i 1762. Erfaring. Jeg har også kun hørt gode ting om Whitley Neal. Det er en, jeg normalt selv godt kan lide at drikke. Ja. Skal vi bare komme til sagen? Lad os se, hvad den kan. Faktisk overraskende god. Lidt efter her. Rikke Hansen var på vej ned. Det er varmere. Men god smag. Jeg tror også, det bliver god opblanding. Lav. Er den i gang? Men jeg har ikke noget dårligt at sige. Og hvis det går det fint. Så har vi en gæst med i teltet. Oscar Møller Kramer. Og nu vil jeg smage på beef i den. Fra London. Ja, det er London rigtigt. Selvfølgelig. Ja. Og det er jo en fin total i orden. Jeg ved ikke noget. Det er Går den i gang nu? Ja, det tror jeg. Sidst men ikke mindst, rosinen i pølseenden. Hvad har vi her? Vi har en Mirabeau Dry Gin. Den er handcrafted i Frankrig.
Den har en alkoholvolumen på 43%. Den ser faktisk rigtig god ud. Den har sådan lidt pink skærm. Jeg tror ikke, man kan se det. Skal vi lige høre her? Ui, det er vildt godt. Skal vi lige kigge på ingredienser? Ja. Lad os se, hvad den kan. Wow. Meget markant i smagen. Markant. Nej, det er ikke. Den smager rigtig meget, den her. Men den er faktisk ikke så svært for noget. Den kommer bare lige som et chok. Der er ret meget smag i. Det smager af gram. Og det er ret delikat. Jeg tror, at den vil være tydelig i en gin and tonic, men på en god måde. Den er god i halsen, og den smager ret meget, så jeg tror, den vil være lækker i en drink. Det var så det, vi havde for i dag. Vi ses næste gang, hvor vi muligvis vil lave en vodka-smagning. Ja. Har vi haft i tankerne. Ja. Cut.